kunne plante plastik eller opfandt græs, der kunne drikke saltvand. Tænk, hvis man kunne forske sig til mæthed. Og tænk, hvis der var et yndigt land på 4,3 millioner hektar, hvor der lige præcis var plads til optimisme. Jeg ser lykkelige familier, der danser rundt, fordi deres internetforbindelse er lige så lynhurtig, som internetfirmaet har lovet dem. Internet med hastighedsgaranti, den må du længere ud i fremtiden med, du må. Nej, det har jeg allerede derhjemme. Det hedder Wow. Nemlig. Med Wow 2 får du lynhurtigt fiberbredbånd med hastighedsgaranti. Lige nu får du 30 megabit plus telefoni til kun 169 per måned de første 6 måneder. Se om du kan få Wow på wow.dk eller hos dit lokale energiselskab. Wow. Fremtiden fås nu.